In the town where I was born, lived a man who sailed to sea, and he told us of his life in the land of submarines. Københavns Universitets ledelsesstruktur var forældet. Alt magten lå hos professorerne. De levede en slags enevælde og bestemte helt og holdent over studenterne og undervisningen. De studerende var ikke tilfredse med professor Weller. De ønskede medbestemmelse. Oprøret havde ulmet igennem flere år, men 21. marts begyndte det for alvor. De unge ville have indflydelse på udformningen af deres uddannelse. Ifølge dem skulle studienævnet være 50% elev og 50% lærer. Yellow submarine. 19. april. 100-150 psykologistuderende besætter et laboratorium. 23. april. Der blev afholdt en kæmpe demonstration på Fogeplads med 5.000 deltagere. Men det, de fleste mennesker sikkert vil huske, er årsfesten den 21. november 1968 på Københavns Universitet. Madsen skal på ordet i 3 minutter. Hvorfor må studenterne ikke tale ved årsfesten på deres eget universitet? Det var som sagt uventet. Det var ikke kommet igennem der, som vi ikke selv havde taget initiativet på en ganske uventet måde. Hvorfor er der til denne årsfest kun inviteret folk fra samfundets højeste klasser? Det er fordi, det i øjeblikket er denne overklasse, der bestemmer alt på universitetet. De har ledelsen i et universitet, hvor de kun lader deres egne børn komme ind. Og os tør de ikke give nogen indflydelse på universitetet, hvor vi arbejder hver dag, fordi de vil tvinge os til at blive ligesom dem selv.